Hej, velkommen til en video. I dag skal vi spille Doors i Roblox. Til jer, der ikke ved, hvad Doors er, det kan godt være lidt uhyggeligt. Det er derfor, hvis I bliver lidt skræmt, så lad være med at se den her video. Ej, det er lækker. Hvis I ikke har set mine andre 3 videoer, hvad sker der? Ja, sådan der. Så skal jeg hoppe ind og se dem. Den der Pet Simulator 99 video. Grunden til at jeg ikke har lyd på, det var fordi jeg ikke lige fik testet min mikrofon. For var der en fejl med den, og derfor har fået den der achievement. Men i dag skal vi få alle achievements, eller ikke alle. Jeg skal vise, hvordan man får dem. Ja, den her får vi ikke i dag, fordi der skal komme tilbage en anden dag. Ja, for det kan jeg sådan ikke lige gøre, ja. Her skal jeg join deres gruppe. Jeg har ikke fået den der gratis genoplivning. Den får vi heller ikke. Det er fordi det er et andet spil. Men den kan også vise, hvordan man får. Og den her, det er også et andet spil. Men der er til genoplivning. Også her, ja. Den her kan vi godt få, fordi at nu joiner min anden account nemlig lige. Det er ham der, Valdemar NHM, og jeg kan se, at han er død 102 gange. Og der har jeg alle undtagen Exit, den der Exit og A1000. Ja. Derfor tænker jeg bare, at vi starter med at gå. Og det her, det ved jeg ikke lige, hvordan man skal gøre. Skulle måske have fundet en anden person til det. Nej, Exit. Jeg skal ikke være sammen med ham der. Okay, ikke lige. Der kom du ikke med her. Okay, det her, det bliver nok lidt svært. Okay, jeg starter med at vise, hvordan man får den der glitch. Der skal møde en, der hedder glitch. Ja. Og der er der en nem måde til det på. Hvorfor er det så mørkt? Hvorfor kunne jeg ikke købe noget? Nå, det var fordi det var første gang. Hvordan er det med shift? Nå, det er på shift. Ja, okay. Ej. Hvordan skal jeg lige gøre det her? Okay, det er lidt svært. Ja. Jeg skal lige forbi den der lampe. Ej, det er... Okay. Sådan. Amen. Ja, det kommer til at ske lige om lidt. Ja. Ja. Vi kan se, så bliver det nok også lidt forhindringer for jer. Måske. Det kan an på, hvor god I er til det her. Jeg kan ikke finde et kors eller et sted at fjerne den lampe. Please. Nej, korset virker ikke på en lampe. Nu skal jeg bare ikke falde ned. Jeg tror lige, jeg kom. Så skal vi herover. Grunden til, at jeg er det her, det er fordi, at man kan komme et eller andet hemmeligt sted, hvis man kan finde ud af at gøre det rigtigt. Der kom glitch. Prøv at se, der fik jeg en achievement. Mød glitch. Så åbner vi lige her. Sådan. Nøgle. Jeg glæder mig til, at en sort mand, der ikke kan lide os, kommer. Fordi så kan jeg lige få min anden account ud af spillet. Skal vi se, om vi kan klare spillet, eller i hvert fald få en meget sjælden achievement. Jeg viser, hvordan man kommer ind i det hemmelige rum i den her video.
Derfor bliv helt til enden. Måske finder vi nogle achievements, som I ikke engang vidste var der. Nej, jeg glæder mig ikke til Seek. Nej. Ja. Måske kommer jeg til at dø nu på gang. Grunden til at det går lidt langsomt, det er fordi jeg også lige skal have min anden account med. Og jeg kan lige få en achievement nu. Det er blevet ramt af Void. Når jeg bliver ramt af Void. Okay, det gør jeg, når jeg går ind i næste dør på min telefon. Her skal man nemlig også være 2 player for at kunne blive ramt af Void. Og bare lige så I ved det, hvis I ser en video inde på YouTube, man kan ikke bande Void. Jeg skal nok ikke gøre det der. Der er så mange fake ting inde på YouTube. Jamen, hvor er den nøgle? Ja. Ja, sådan der. Nu blev ramt. Der blev lige ramt af Void. Der fik jeg tilbage igen. Ja, okay. Måske skulle jeg få en, der kunne spille for mig på min anden account. Sådan. Det må godt lige stoppe det der lag. Ja. Mindre problem. Nu kommer min anden account lige foran os. Jeg fik chok. Kommer min anden account lige med. Bare rolig, når Wash han kommer, dør min anden account. Men ham der Wash der, han plejer at komme i dør, når jeg er 13. Ja. Nu skal jeg skynde mig ind i et skab. Hvad? Hvad? Ja. Der kommer han. Nu får jeg den. Prøv at se, der fik jeg den. Ja. Der fik jeg en mere. Sorry til jer, der fik et chok. Ja. 160 har jeg. Amen. Jeg ved ikke, hvorfor det her lidt lækker så meget. Jeg har
Jeg har virkelig godt internet. Hvordan kan det her lag? Sådan. Den der skuffe der fik jeg ikke lige tjekket. Kan man ikke det? Okay. Så skal jeg ind i 19. Okay. Men ikke husk hvad ham der han hedder. Ja, vi kalder ham forkert dør. Bange for at blive taget af ham. Hvis I ikke kan finde ud af det der med lampen, så lige inden at I ved sige, hvis ham finder ud af hvem er, når I lige forsøger at løbe frem. Ja, det kan jeg også gøre det ved, lige når han er på vej hen, så prøver jeg korset. Blinker det ikke lige? Jo, det gjorde det. Og han var faktisk tæt på at få mig der. Nå ja. Så om der var sådan en skuff. Nej! Sådan. Ellers bliver jeg aldrig færdig her. Ja, vi taler ikke om det, der lige skete der. Jeg glæder mig til at se, hvor mange achievements vi har fået på vores allerførste spil. Jeg er så færdig, hvis jeg møder ambush nu. Hvis I at det var ikke ret at høre. Hvis I det ved jeg ikke om I vidste, at efterdøre. Nej tak, Ice. Ej, jeg ved næsten ikke om vi skal dø til Ice. Nej, så får vi ikke et teamet bare at kigge på dem. Nå, okay. Vi får den af at overleve. Ja. Jeg tror man skulle dø af den. Ja. Jeg kan altså godt lide, når man kan se noget. Ja, dem jeg ikke kan bruge korset på, dem nævner lige nu. Du kan ikke gøre det på de der fælder der. Eller på glitch. Og du kan heller ikke gøre det på Timothy. Eller Void. Men de andre kan du godt. Og kan du heller ikke nogen med A. Hvis I må godt kommentere på den her video, at I har og så vil jeg også godt spille med, hvis I har klaret A1000. Jeg har ikke selv klaret den nogensinde.
Var det et blink? Det var et blink. Kan øjnene ikke snart komme, når jeg dør? Ellers så har jeg den her, hvis det skulle gå helt galt. Så er det der glas. Nå, hej. Hej med dig. Jeg vil med spørge, hvad det er, jeg gik ud på. Nej. Amen. Okay, det der 39 skal ind i. Jamen, hvorfor skal det også være mørkt? Jeg ved godt, det der 39 skal ind i. Nej tak. Jeg finder penge lige nu, fordi jeg skal bruge dem. Det var ikke sødt. Nej, du er ikke der. Du er ikke der. What? Der... Hvor kan jeg sige 39 lige pludselig? Der kom en lys udenfor. Det var rart. Kan ikke lade være med at stirre på mig? Det er ikke rart. Hvad er der galt med? Ja. Den der dør skal vi igennem. Og skal sikkert til løbe fra en mærkelig mand. Jeg kan ikke lide ham. Jeg kan virkelig... nej, jeg skal ikke blive copyrightet på det her. Har du så alt her? Du kan så bare ind i der 39. Kan jeg ikke vende om? Jeg kan ikke lide det her. Okay. Jeg skal løbe fra en dum mand. Jeg kan ikke lide ham. Amen. Pause. Nej. Nej. Jeg har ikke 30 Robux. Vi vil lige gå ud og tjekke, hvad for nogle achievements vi fik. Okay. Jeg skal lige have den ting til at komme fra. Sådan der. Okay. Vi fik... Ja, den havde vi. Og det var der, hvor jeg dræbte min anden account. Det var der, hvor han slog os ihjel, ham den onde mand. Det var ham, der vi overlevede. Det var den, der vi så. Ja.
Og det var den, der vi overlevede. Og der blev vi ramt. Og Glitch, det var ved lampen. Ja. Ja, ja, det var sådan, ja, dem vi fik. Men vi skal have mere end en død i dag. Vi skal mindst have 2. Hvis jeg bare lige kunne nå til dør 60, eller faktisk dør 61 for at være præcis, så kunne vi få den her, og så kunne jeg vise, hvordan man gjorde. Men ja. Ja, her skal jeg bare lige klare spillet. Det er ikke så svært. Det kunne jeg klare 3 gange. Eller så var det 4, jeg kan ikke huske det. Og der skal bare, når der er 100, så er der en drift ting nedenunder, som du skal ned til. Okay, den er faktisk, den tror jeg godt, vi kan få. Det er noget, du skal gøre i der 100. Der skal du klare det der på under 1 minut. Når jeg er her, så skal du ind i det hemmelige rum. Det skal du låse op til. Ja, der skal du en eller anden mand. Ja. Der skal du købe ting. Ja. Her skal du bare komme igennem det der område der ved figur. Mød Jack, den kan vi godt. Mød Timothy. Ham hader jeg. Der skal jeg bruge korset på ham der. Der skal jeg bruge korset på Hall. Der skal jeg bruge korset på ham der, den lille mand, der skriger af mig. Og det er ikke rart. Der skal jeg bruge korset på øjnene. Der skal jeg bruge korset på figur. Der er nok nogen, der vil sige, det er løgn. Det kan man jo ikke. Nej, han bliver ikke fjernet. Han bliver bare blokket i noget tid. Kommer vi herop. Der skal vi der skal bruge korset på, hvad hedder han? Seek. Her skal du bruge det på ambush. Her skal du bruge det på wash. Der skal du bare bruge korset. Lige meget på hvem. 2 steps foran. Der skal du overleve Hall. Overleve ambush. Okay, den der, hvorfor har jeg ikke den? Hvad med den der? Der skal jeg tage den forkerte dør. Okay, jeg tror jeg har en idé til, hvordan vi gør det her. Okay. Det vi gør, vi står fast i skab, så tager vi forkerte dør. Ja, det er det vi gør. Jeg ved godt, hvor jeg brugt så langt til at forklare. Nå, har du det samme skin som mig, og også kun har en? Ja. I alt har jeg faktisk 103. Ja. Nej. Hvor skulle jeg tage det? Penge. Giv mig penge. Den eneste, der er sådan svært ved at overleve på computer, det er nok dør 100 og Seek. Figure dør 50, han er ikke så svær. Med dør 100, der, ja, der dør jeg ret tit. Jeg tror ikke engang, vi når det til. Jeg tror mere, vi kommer til at nå til A30. Ja, det gør vi. I hvert fald hvis skeletnøglen er i ham der en mærkelig shop. Man tænker, at skeletnøglen er der. Så kommer vi til at komme derind. Nej, jeg skulle købe 2 lockpicks.
Håber virkelig, vi finder nogen, ellers skal vi ikke komme derind. Jeg kan lige godt bare lige tage en tippe nu. Ja, det er sådan lidt kedeligt. Ja, nu sker det. Ja, nu har jeg også set, at jeg har mistet liv. Ja, sådan. Det var ikke så svært. Jeg mister bare lidt liv. Er vi nået til dør 6? Jeg vil altså hellere være nået til dør 60. What the? Men jeg tror ikke, vi kommer til at overleve A30 eller A60. Jeg har overlevet A60 en gang. Nej, 2 gange. Skader ikke alt dit liv. A90, jeg kender ham ikke så godt. Han har kun død til 1 gang. Og jeg har ikke mødt nogen bedre end A90. Okay. Er det en hemmelig? Godt. Nå nej, vi skal faktisk vælge en forkert dør. Okay, det er faktisk godt. Nå nej, der er ikke nogen dør. Der er jeg om at gemme mig under en seng. Nej, det gør jeg ikke. Penge. Hvem har bare sådan en lighter der? Ja, den sorte mand kan virkelig ikke lide os. Ham der, hvad hedder han nu? Siggy. Ja, så går vi lige herind. Hvordan kan vi låse op igennem døren? Der 11. Ja. Okay. Nej. Ej, hvorfor kan der ikke komme ind? Det sjældneste monster at møde, det er vist de normale, som der ikke er inde i A. Det er vist ambush eller ambush eller hall. Dem møder man sådan cirka 1 gang om gamet. Det er vist ambush, der er der mindst chance for at møde. Ej, der er vist lige stor chance for dem. Ja, der er lys. Men hvorfor finder jeg ikke en nøgle?
Nej, nej, nej. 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 Kom der frem. Tak. Og prøv at se, nu næsten mister min lighter på grund af det der. Nej. Det er løgn. Jeg gider ikke have den. Der er ikke en så stor chance for det, men der er også chance. Og jeg skal lige sætte de her malerier ned. Ui, 700. Hvad skal jeg så egentlig gøre, hvis der er en nøgle mere? Vi skal ind i dør 19. Men jeg er villig til at lige en forkert dør. Er det forkert dør? Ja, mand. Hvad er der? Sådan. Ja. Okay, jeg har seriøst 800. Jeg tror næsten, vi er nok til at købe hele shoppen. Nu får vi 2 achievements. Hvis der så lige er et kors, så får vi 4 achievements. Vi skal ind i dør 19, derfor tager jeg dør 18. Der fik vi en achievement mere. Skal jeg gå ind i en anden dør 18? Nej. Jeg tror bare, jeg går videre. Så går jeg herind. Kom on. Ej, det var faktisk heldigt, at jeg fik et skab. Jeg føler ikke rigtig at møde sådan. No. Jeg kan ikke finde ud af at spille musik. Jeg der gør det derovre. Okay. Den her. Nej, tak. Nu går den ud. Farvel, lighter. Og det der, det var dør 27. Jeg kan godt se der stadig. Ah! Ja. Ej, men skal ham der komme med 10. dør? Okay. Undskyld, Wash. Undskyld, jeg spurgte, om du skulle komme med 10. dør. Det var helt fint, hvis du godt vil det.
ikke lyst til at åbne den dør. Men endelig af. Jeg kan lige så godt bare forvente hver sekund jeg dør, når jeg kommer ind i A. Men jeg kan ikke klare det. Hvis jeg er heldig, overlever jeg A60. Hej. Vil du godt have en skeletnøgle i øjet? Nej, tænkte jeg nok. Men hvorfor gider ikke det område? Jeg har nærmest nok penge. Jeg kan altid trænge til lidt flere. 1200 eller 1135, men tæt på. Sådan. Ja, så går vi. Jeg kan ikke lige komme med lockpick. Ting, ding, long, dong, ding. Ja, jeg prøver for en. Bare en lockpick, så er jeg glad. Så ikke et lys, det er en lockpick. Og der. Så får liv. Hvor jeg går rundt og leder efter nøglen. Sådan lidt. Jeg bliver nødt til den der. Men jeg tror alligevel ikke engang, jeg når til dør 50, inden jeg dør. Og hvis I ikke vidste det, så det her i dør 48, det er altid den her gang der. Aldrig andet, altid den der gang. Ja, den ved godt, der er noget galt her. Det er lidt bange for at bruge for lang tid. Der fik vi achievement til. Ja. Yuka 1. Okay. Og der kunne også smukke lidt, hvis I havde kors. Det er muligt for en dør 50. Lige om jeg fik en nøgle. Enten skal det være fordi du puttede driften eller andet. At du finder det. Hvor er du? Hej. Er der en mere? Amen. Hvad var det nu for en dør? Der er en mere. Jeg kan ikke bevæge min mus. Sådan sker det, når man ikke kan bevæge sin mus. Men så lad mig dog. Jeg kan ikke bevæge min mus.
Hvorfor er den der dør ødelagt? Kom on. Jeg synes bare, det blinkede. Ej. Hvad er det for en lyd, der kom? Prøv at se det der 48 den her gang. Det kan både være mørkt og lyst. Men det er altid den her gang. Nå, det fik jeg. Der skal bare gå sådan her igennem det hele. Det dummeste I kan gøre her, det er at lade være med at gå op i hovedet af ham. Hvis I gør sådan her, det er godt. Men det var stadig, hvis I går op i hovedet af ham. Jeg har altså ikke lyst. Hvad jeg gør alligevel. Bøger. Jeg kan ikke se nogen bøger. Jo, der var der en. Lige derom. Og der er der også en. Ej, så stop dog den der musik. For stress. Jeg har aldrig været mere bange for at dø end lige nu. Sådan der. Gå lige væk, tak. Please. Han kan høre så godt. Jeg hader det. Kan jeg ikke høre lidt værre? What? Ja! På telefonen kan man ikke gøre sådan her. Der hopper man. Jeg hader det. Nej. Nej. Undskyld, hvis lyden er lidt træls, fordi der kommer både ind i mikrofonen og ja. Jeg kan ikke rigtig gøre noget ved det lige nu, fordi jeg har ikke rigtig. Jeg har et headset. Ja. Hvor langt har jeg ikke lige tænket? Hvor mange er det nu? Er det ikke? Jeg kan ikke huske, hvor mange bøger det er, vi skal have. På telefonen, så er det indtil det går op til toppen af skærmen. Fra bunden til toppen. Så lader mig lige her, stille og roligt.
stiller mig lige her, stille og roligt igen. 4. Ja, har vi trekant? Ja. Den er nu med åbne tanden. Hvordan er det med åbne tanden på computer? Må bare huske det. Okay. 1, 2, 0. 1, 2, et eller andet, 3. Nej, ja. Okay, jeg mangler et tal. 1, 2, 0, et eller andet, 3. Du kan ikke se mig. Ej, jeg vil ikke være lige så bange, hvis jeg havde kors. Okay, der er den sidste. Er det ikke? Jo, det er cirkel. 1, 2, 0, 1, 3. Hvad? Hvad er det så? 4. Nå, jo. 1, 2, 0. 1, 2, 0, 1. Vi mangler stadig en. Ja. Mindre problem. 1, 2, 0, 1. Har vi indtil videre. Yes, jeg har lige præcis 69 kroner. 69 er et godt tal. Det går bare lige bag dig. Ikke tænk over det. Derom er det. Det var den der så i starten. Nå, så har vi alt. 1, 2, 0, 1, 2. What? 1, 2, 0, 1, 2. What? Nej, det er den underligste kode, jeg nogensinde har prøvet. Jeg var han. Nå. Så køber jeg da bare korset. Der fik vi lige en mere. Så går jeg bare konstant med det her kors i hånden. Nej. Det her, det er løgn. Mangler en lockpick. Hvis jeg ikke får en lockpick, så kan vi ikke. Nej. Nej, okay. Det hjælper nok ikke, at vi går hurtigere at få en lockpick.
Bare lige gøre sådan her. Sådan. Men lige at godt bruge det, så går det stærkere. Jeg skulle købe nogen i starten. Bare lige 2. Jeg tror ikke, vi må det. Bange for, at han kommer lige om lidt. Okay, det gør vi i næste spil. Om der ikke bliver den her video. Okay. 56. Okay, jeg skal ikke holde det fremme her. Hvis ham der en lille kommer og forskrækker mig, så mister mit gårds. Please, bare en lockpick. Bare en. Ja, her kommer det hemmelige rum. Så kan vi få mod Jack her. Den er ikke så svær at få. Jeg skal bare gå ind i en hel masse skab. Så til sidst møder vi ham. Kom så. Det har aldrig været svært for mig at møde ham. Men lige nu. Ham kan du heller ikke blokke. Kommer han eller hvad? Det skal det her lige tage. Jeg tror bare lige at gå videre, vi kommer tilbage til det rum igen. Men ikke for at vi finder en lockpick. Jeg vil have den. Jeg vil ofre et kors for den lockpick. Ja. What? Jeg kommer lige til at loote alt det her. Jeg vil have den lockpick. Jeg vil gøre, jeg offrer et kors for den. Er det 3. gang, jeg siger det nu? Som I kunne se, så springer jeg over det hemmelige rum, fordi den der låge ikke var åben. Men viser lige, hvordan man åbner den der låge. Og det har jeg har faktisk åbnet den allerede nu. Så er det der håndtag hivet i. Du skal bare gå videre. Okay, jeg viser bare lige, hvordan jeg gør det. Jeg kommer ikke til at komme derind. Jeg kommer til at mangle en lockpick. Du skal have 2 lockpicks. En skeletnøgle. Ja, det er sådan lidt det, du skal have. Prøv lige, så er lågen åben. Så der står A0 her. Okay, jeg ikke bruge den. Nå, så skal du bruge en skeletnøgle og en lockpick mere. Så kommer du ind i A0. Ja. Jeg finder lige en monster og bruger den her på. Jeg tror nemlig det her, det bliver alt for den her video. Den vil blive lidt lang.
lidt for lang. Det er altid en dør efter den der med hemmelige rum. Jeg kan stadig godt nå det, hvis jeg finder lockpick i en af næste rum. Der er en. Jeg vil godt sige hej til ham. Hej med dig! Ha' en god dag! Det er da hyggeligt. Nu når vi til dør 69 lige om lidt. Så kan jeg lige godt bare lige vise, hvordan man får den her. Her, så skal du gøre sådan her. Så skal du bare lige tage den her plante. Og der ligger altid virkelig meget guld herinde, men du kan ikke bruge det til noget alligevel. Og jeg vil snart godt lige dø. Okay, jeg skulle prøve at korse på ham her. Nå. Jeg skal prøve at se, hvad der sker, hvis vi giver ham en krammer. Jeg vil give ham en krammer. Hej! Jeg føler, jeg ikke kan ved. Nå. Så tror jeg, det bliver alt for den her video. Den er også vil være lidt lang. Okay. Men der fik vi en del achievements. Vi har allerede 1, 2, 3, 4, 5. Okay. 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Jeg kan godt finde lige her. Ja. 18. Okay, vi har allerede 12. Det tror jeg bliver alt for den her video. Håber I vil like og subscribe. Ha' en god dag. Ja.